alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er ude og køre på rulleskøjter, og ja, vi fandt, og der var sådan nogle små gede her. De er helt vildt søde. Helt vildt. Se, den er bare sød, og jeg laver den sammen med min storsøster. Og de er helt vildt søde. Og ja, nu er vi så på vej hjem. Vi kører på rulleskøjter. Og ja, det er helt vildt sjovt. Vi er på vej hjem i vores hus. Ja. Woo! Emily, kan du ikke tage min pose? Tag lige min pose. Tag din pose. Hallo. Så er vi på vej hjem nu. Og ja, hej hej.